Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Denne gang skal vi spille Nintendo Switch igen, hvor vi skal igennem nogle Mario-baner fra Super Mario 2 Lost Level. Og det er jo selvfølgelig All-Star, så det er jo nærmest en remake fra 1994 eller 95. Fra klassiske, fra helt tilbage i 80'erne. Så lad os gå i gang og ikke få meget snak her. Og vi tager Luigi igen. Fordi nu har vi haft to med Mario, og nu har vi taget en med Luigi, og det gør vi så stadigvæk. Ja. Det ser da ikke så slemt ud, den her bane. Jeg skal lige være forsigtig her. Nej. Okay, man skal være lidt her forsigtig, fordi at der er de her piranha, som hopper op, selvom man... Måske skal man bare lade være med at snakke og bare løbe det igennem. Det er simpelthen pleje. Okay. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg gør det her. Jeg ved i hvert fald, at skal i hvert fald spore her. Jeg tror, det er noget med... Okay, rolig. Nu! Okay. Nej! Okay, bare fortsæt. Åh, nej. Ej, det er det svært. Nej. Det handler bare om timing. Nej, det var dumt. Jeg skulle have ventet, men måske kan jeg stadig. Ja, det kan jeg godt. Okay, rolig nu. Når han smider nummer 2, så er det afsted. Ja, sådan kan du også gøre det. Okay, den der. Rolig. Nej. Okay. Hvorfor flyttede jeg mig ikke? Dingang. Ej! Okay. Jeg står godt nu. Hop. Kom så. Hvorfor skal du bare følge med? Det kan godt. Kom så, Martin. Hvorfor? Skulle du lige komme der? Okay, hvis Gizmos var her, så ville hun gjort 100% sådan her. Så stille og roligt hoppe over her. Over der.
dør. Og så vil hun vente, fordi der er masser af tid. Og gå herover. Så vil hun tage den der svamp. Vente. Så hun går herop. Så hun går herop og herop. Okay. Så venter hun til der kommer to, og så løber hun. Ja, og så tager den der også. Det kan man også gøre. Ah, hvorfor gør jeg det? Kom nu! Man skal bare gøre, som gismussen gør. Sådan. Oh nej. Oh. Okay. Okay, slap dog lige af, jo. Oh nej. Den har springet bare lige over, ikke? Okay, gør ligesom gismusen. Bare tag det helt med ro. Noget af roen, i hvert fald. Okay. Nej, det glemmer jeg, hvad jeg gør. Hop og hop. Skyd nu. Forkerte svamp. Okay, rolig. Nej. Jeg har det der. 1, 2, 3. Oh nej. Ej, hvorfor? Det er ligesom om man skal bare gennemføre banen uden alt det der. Pjat. Nej! Altså, nu undgår jeg lige det her. Indtil videre, så er der sådan en bump efter mig lige nu. Og nu tager jeg... Hey, kære. Hvad er der her? Yes! Oh my, hvad nu det her for noget? Jeg har det her. Ja, jeg har jo Luigi. Ikke så langt. Det var lidt svært.
Jeg kan ikke lide det her. Okay, tag det. What? Okay. Jeg skal have fart på. Ja, tak. Okay, hvad skal jeg så her også? Okay. Jeg skulle trykke, men den smuttede. Det handler simpelthen om timing. Nej. Det handler om timing, det her. Fuck. Nu vil jeg have gigsmusens styrke. Fordi hver gang jeg siger gigsmus, så klarer hun altid. Okay. Gigsmus styrke kommer her. Okay. Tak, gigsmusen. Okay, den ser da ikke så nem ud. Men Okay. Hvordan fanden kommer jeg derovre? Okay, jeg gør lige noget der. Åh, jeg venter lige lidt, så den kommer over. Ej, jeg skulle have været deroppe. Nej, det kunne godt have nogen. Okay. Okay, jeg starter her. Igen. Jeg ved ikke, hvad der er med det der. Jeg skal i hvert fald derop. Derop. Og derop. Okay, det var gigsmusens hjælp. Hun kunne sikkert heller ikke have gjort det der første forsøg. Men det var gigsmusens sjæl, der lige kom der og hjælp til. Ja, det der, jeg skal gå hernede i stedet. Nej, jeg kan godt leve hernede i. Jo, det kan jeg godt. Okay, så tager vi lige det på den hårde måde, okay? Vi tog lige på den allerhårdeste måde der. Det var ikke lige det, jeg valgte. Men nu hopper vi. Nej. Åh. Åh nej. Det er så forsinket. Åh, pisselort. Hop du bare. Åh nej. Nu. Og nu. Åh nej. Hvad var det nu, vi gjorde der? Der og der. Åh nej, jeg kan ikke huske det her. Er de der? Jeg har de der. Ja, du er fanget. Fanget. Det var for tidligt. Hvad sker der? Jeg lader noget for, for den skal lige proces på dulst. Nu vil jeg gøre sådan her. Nu vil jeg have gjort du. Ja, så er min forlagt. Okay.
til sammen. Altså, jeg har god tid. Det er mig, der har for travlt. Se her. Og når jeg kommer her, så kommer de der skedpadder, og så hopper jeg bare herned igen. Lad dem komme herned. Du, du, du. Og så kommer jeg herned. Så er det stille og roligt. I stille og roligt. Vent til den der kommer ind. Nu. Nu. Yes. Er det nu den der dumme... Nej, det der, hvor de der... Fucking padder er. Undskyld, jeg bander over, når... Ej, så meget mellemrum. Åh, oh, pis. Nej, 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 nej. Nu. Okay. Okay, det er der, den er. Det er der, den er. Åh, oh, nej. Er du seriøst? Nej, det er rigtigt. Nej! En af dem kan jeg godt hoppe over. Jo! Det var ikke lige det. Jeg glemte lige, at jeg skulle tilbage. Why? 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 Der. Der. Bæh. Whoop. Oh nej. Okay. Fart på. Oh. Oh. Ja, besværligt noget. Hvad? Døde jeg ikke? Oh nej. Igen. Det bliver ikke nok til at... Og redigere det. Nu tror jeg, der er aftensmad. Jeg kan høre... Jeg kommer nu. Nej. Okay, jeg er her. Fuck. Okay, nu er jeg her igen. Okay, kom så, isen, kom så, stjernen. Vis jeres viljestyrke, at jeg kan vinde over det her. Og følger på min kanal. Kom så. Godt. Kom så. Og så er sted. Yes. Par forte. Oh.
Tak, Luigi. Men prinsessen er jo et andet slot, selvfølgelig. Okay. Jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Nu gider jeg ikke mere. I skal bare vide, hvor mange gange jeg har været død, og jeg skal klippe alle de videoer. Nogle klip bliver jeg nødt til at skære ned, hvor jeg lige dør. Og så noget bliver jeg nødt til at fjerne helt, og så bare gå til sagen. Og tak alle sammen for at... Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har spillet det her, men nu vil jeg slutte. Jeg har spillet det her over 80 gange bare for at komme igennem. Men jeg vil sige hej og farvel, og jeg ved snart ikke. Det har taget mig rigtig lang tid, og jeg kan mærke, at jeg er træt over at spille den bane flere hundrede gange nærmest. Så vi ses. Hej hej.